Så klokken 1:30. Velkommen. Jeg har lige lavet sådan en Lego-video, fordi jeg har købt et ekstra ensemble. Fordi der er penge på mit kaskredit. Skal lige putte den offentlig. Men vi kan lige spise de der to skiver rugbrød med leverpostej. Det er også set det eneste, jeg tænker mig at spise i dag. Jeg skal lige vælge et thumbnail. Mig, der sidder og leger med Lego. 55-årig mand, der sidder og leger med Lego til 5-årige børn der. Og jeg tror, det sæt, det var en til mig fra 6 år op efter. Og her ligger mit Andersen-blad, jeg skal læse her. Jeg har ikke fået læst det endnu her. Jeg spiller Cities Skylines. Og nået op på snart 160.000 indbyggere i den danske Bullerby. Men jeg har været Lidl og købt for 147 kroner, men 40 kroner var det der Anders Sandberg. Så jeg købte sådan 107 kroner, nu har jeg så købt det flæskesvær. Jeg skal bare lægge det op. Jeg har også købt osteboller, så jeg spise en af dem som natmad. Og så købte sådan nogle snacktomater. Så lad os lige spise de der. Og leverpostej. Og så har jeg købt to kakaomælk. Når jeg trænger til noget sødt. Det var mega billigt. 10 kroner for sådan en kæmpe en her. 0,9 liter. Der er mange tomater her. Lad os lige putte. Mange skal der ikke på her. Men de hænger sammen alle sammen. Fordi jeg har kun én hånd her. Jeg står med kamera i hånden, så jeg kan ikke få fat i tingene. Det kan jeg, når jeg stiller. Det er derfor, jeg meget gerne vil stille med kamera ned, fordi så har jeg to hænder. Jeg kan ikke stå og vaske op med en hånd og få fat i tingene. Så er der ikke mere rugbrød. Jeg skal faktisk lige have lidt rugbrød op for fryseren. Og hele min fryser er jo proppet. Proppet med alt muligt. Jeg skal i hvert fald have en lidt mere 4 skiver rugbrød op her. Det er ikke det hele her. Der er også mølleboller. Jeg står en lille pakke her. Det er ikke det hele, jeg har ompakket. Så selv den her er ikke ompakket. Der er også 4 skiver toastbrød der. Så men lad os lige starte med at få 4 mere rugbrød op her. Og skal have vasket op, fordi der er 2 tomme taftevand. Det gider jeg altså ikke gøre nu. Ikke på video, fordi så bliver det, videoen bliver sådan nærmest en halv time lang. Ja. Så. Men det var så det eneste, jeg spiser i dag nu. Fordi den der portion med de der svitsede løg og gulerødder blev lidt store. Jeg må da være med at putte top på. Jeg puttede top på den her pludselig ekstra. Det skal så bare være sådan en der med bare sådan en strået en. Men det er jo ikke meget at spise, hvis man kun spiser det hver dag. Hvis man kun spiser et mål ris hver tredje dag. Det bliver man altså ikke overvægtig af. Eller hver anden dag. Det vil man, altså jeg er jo heller ikke normalvægtig. Altså jeg spiser mad, fordi det er meningen, at min krop skal tage på mine fedtdepoter. Det er jo sådan, kun sådan, jeg kan tabe mig væk nu. Der jeg tvinger min krop til at spise mine fedtdepoter på min krop, jo. Det gør jeg ved at spise en ekstra lidt mad. Altså bare få lidt brød maden, brød i maven hver dag. Sådan at der er gang i ens fordøjelse. Så skal jeg have så lidt mad som muligt.
Altså gå ud på, at jeg skal spise så lidt mad som muligt, uden jeg bliver svimmel og dårlig og sådan noget. Lad os spise fire af de her. Vi kan også godt bare spise en her. Jeg skal også huske at spise de der tomater, for de holder sig ikke 10 dage og sådan noget. De holder sig en uges tid og sådan noget. Men nu var jeg lige lille nu og købte på den kaske lidt, så jeg købte sådan nogle de dyreste cherry dadeltomater. Jeg skal også investere nogle penge i mit helbred. Så jeg købte sådan de snack tomater. 24 kroner lille, det er så mange når de er lille. Selvfølgelig ikke hvis det var hjemme, så har det været normalpris. Men det er så dyrt, 24-25 kroner. Så er nogle spanske dadeltomater. Jeg kan godt lige smage en nu her. Nu lige se hvad hjemme har sådan nogle snack tomater. Altså det kan jo nok koste 30 kroner. De smager fine. Sprog en med kniv og gaffel, det hele ligger hernede af sprog her. Men så klokken er lidt over 1:30 nu, så i dag er sådan set færdig. Det har han jo været allerede, for jeg står op. Jeg har ikke noget at stå op til lige nu. Så det er det, jeg må finde ud af. Mit liv sidder jo fast på grund af, min økonomi er så fastlåst. Så nu er regningerne betalt for april måned. Det er mandag nu, og mandag 4. april. Regningen er betalt, og startet en nyt måned. Og startet en ny uge, så det er fint nok. Det er jo et meget godt udgangspunkt, at jeg har betalt det, jeg skal. Så. Men det har jo været sådan her mange år, jeg er træt af det. Det er jo 6 år, jeg har gået og betalt på de lån nu. Fra februar 2016 til februar 2022. Det er 6 år, og det ligger der jo på min YouTube-kanal jo. Jeg startede jo sommeren 2014 med YouTube. Og så halvandet år efter startede jeg med de der lån i februar 2016. Og til februar 2023, så er det 7 år. Så det er altså en meget stor del af mit liv. Og det er også derfor, jeg har snakket så meget om de låne. Min madplan kan vi strege mandag ud her på torsdag. Torsdag spiser rigtig lidt af løg og gulerod. Yes, men det var så stort set min dag i dag.